Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Se lige her, hvad vi har fået. Vi har over tid arbejdet på nogle løsninger, der kan opbevare al vores grej. Grej til syning og grej til strikning, for eksempel. Vi har lavet denne her Casey-mappe. Det er lavet i en lækker gedeskin. Det er sådan lidt rufflet, så det er sådan lidt nubuk-agtigt. En smart farve, sådan en duck green farve. Og herinde er der forskellige opbevaringsmuligheder. Her kan man for eksempel have sin saks og sin gennemtrækningsnål og alt hvad vi har af grej til syning kan vi få herned i de her lommer. Vi kan have vores nåleoversigt. Den kan sidde her. Eller var det nu for eksempel strikkemønster, så kan det også være her. Vi kan have pinde hernede. Strikkepinde, hæklenåle. De kan bo her i lommerne. Hjælpepindene. Vi kan simpelthen fylde op. Der er altså to lag her at sætte ting ned i. Her var strikkemønstret. Når vi kommer herom, så har vi nogle lommer, hvor vi kan kigge ned i, så det kan være spoler, det kan være vores clips, det kan være vores strikkemarkør, vores symaskinenåle, alt det her grej, som vi nu har. Her kan vi have maskeholdere, kridt, og hernede, der kan vi have vores liner, vores rundepinde, to lommer er der her. Så en hel masse smarte indretninger. Og hov forresten, hvis jeg nu skal på farten, og jeg lige har mit strikkemønster her. Og jeg ved, at jeg skal skifte til pinde 4,5 lige om lidt. Jamen, så pakker jeg min taske her, der hvor for øvrigt ligger en lille nålepude også. Og så kan jeg tage denne her ud og tage med på farten i min strikkepose med mit strikketøj. Så har jeg lige det grej, jeg har brug til det projekt, jeg sidder med. Så en masse tanker ligger bag ved det her, som vi har fået produceret i en super fin udgave. Og for øvrigt, så er der også lige en ekstra lille lækker punktaske, som man kan have sådan alt det løse, eller også måske håndcremen, hvis det er, at fingrene bliver tørre. En fin lille lomme, og den kan som sagt også bruges til toilettaske, hvis det var. Igen samme skin, og til sidst, og ikke mindst, den lille sisi her, hvor vi har en fin opbevaring til de spidse sakse. Også for ikke, at de klipper over i strikketøjet eller i syposen. Så jeg synes, vi er kommet i mål med et super lækkert sæt til at opbevare alt det grej, vi nu har, så vi passer godt på. Rigtig god fornøjelse.